TIP er en fagforening for dig, hvis du arbejder med træ inden for bygning og industri. Er du medlem af TIP? Ja, det er. Okay. Jeg brugte det, jeg fik hjælp derindefra på et tidspunkt med noget løn, men der fik jeg hjælp derindefra, inden jeg var medlem faktisk, og så meldte jeg mig så ind derefter. Ja. Så det har jeg haft stor hjælp med. Ja. Og han har altid derinde, John Willersen har altid kunne svare på de ting, jeg nu har haft. Det har mest været spørgsmål til løn og sådan noget. Det har han altid gjort. Ja. Så det har været stort. TIP er alle penge værd. TIP har lokalafdelinger over hele landet. Pau er fagforeningens mand i Silkeborg. Her skal vi se, hvad Pau laver. Hvad er det, vi ser der? Det er mit opmåling. Plejehjem. Plejehjem. Kravlund plejehjem. Jeg gør. Ja. Jamen, nu skal jeg jo regne ud, hvor mange spær der er hele vejen rundt. Hvor mange meter der er. Og så har jeg jo min fine bog her. Jeg kan gå ind og læse lidt om, hvad jeg skal tage af priser på det. Okay. Og også mit program på computeren, jeg kan bruge. Ja, hvor meget isolering og hvor meget krydsfinere, der skal bruges. Underbeklædning, tagrender, isolering, you name it. Ja. Og så går du hen og beregner. Ja, jeg prøver at beregne, hvad det skal koste. Hvad Svende skal have for det. Fagforeningen er både alvor og sjov. I fagforeningen møder du nye venner. Nu om stunden, de finder sig ikke særlig meget, som man gjorde for 15-20 år siden. Ikke? Altså, en stikpille fra en Svend eller sådan et eller andet, dem tager de så måske lidt meget til sig. Så vil de høre, om der er mulighed for en anden læreplads. Okay. Men de hænger altså ikke på træerne. Jeg har lige en lærlingssag lige nu, men lærlingen, hvis bedst ikke har med arbejde. Jeg skal skaffe en ny læreplads, og den er faktisk i hus, så det er dejligt. Det er jo rart nok, når man kan hjælpe dem på den måde. Ikke? Det skal være en oplevelse. Det skal være et sammen, for eksempel på tysker, som jeg er begyndt at snakke godt med, som jeg har skaffet noget arbejde også, og så ringer vi jævnligt sammen. Han er storstilet Bayern München-fan, ikke? Og det kunne jo godt være eventuelt med, at man samler en bus, og så får man hjælper ham med, at man får en tur ned til München, og så ser Bayern München spille fodbold. Det er jo også lige så meget af det jo. Ja. Det skal være hyggens skyld, altså det synes jeg. Det er min mening. Ja. TIP er alle pengene værd. Fagforeningen er der for dig. Også hvis der sker noget alvorligt på din arbejdsplads. Vi har lige en lille sag, vi skal klare af. Skal vi have for ferie nu? De kommer fra et firma, som lige får at vide, at de ikke skal arbejde mere. Okay. Mester, han er altså bortgået ved død. Så man vil ikke drive virksomheden via, men vi ved ikke, om der er en konkurs, eller der ikke er en konkurs. Så vi har en lille opgave, nu vi skal få nu af. I hvert fald sendt hjem med løn. Indtil videre, jeg hører. Det er rigtigt. Essensen i det er, at I får at vide, at I skal ikke arbejde mere. Der blev jo indsendt en konkursbegæring i dag, så... Ja, okay, det har jeg hørt. Men der er ingen betalingsstandsning. Nej. Det er en konkurs, men den indsendte selv her i formiddag engang. Ja, godt. Så ved vi mere. Og han sagde til os, i dag der var i hvert fald lønnen, og vi var nok fremover ind til skift og retten talt, og det kunne ske, det blev først næste mand. Så det er en lidt sjov situation her, lidt underlig situation i hvert fald. Det er ikke fordi firmaen ingen penge har. Nej, det er noget, det er noget, fordi han gik hen og døde. Ja, det er det, han gjorde. Det er det problem, det er